Og det er et hurtigt mål. SDU, de får banket over stregen der. Farlig angreb fra Juventus. 3 mod 3. Og på midten bliver det 3-1 til Juventus. Jeg regner med, at oddsen er klart på os. Med den talentmasse. Kom så, se mand modus! Andreas Nielsen med saksesparket, men det ender i målspark. Til gengæld spiller Modus rigtig flot. God aflevering op mod Lundini. Lundini alene med Fudini. Og Jakob Schein tæt på. Og der er scoret! Jeppe Sandberg gør det til 1-1. Hvad skal de have? Yes! Hvis jeg ser vores pølser, så er de altså også noget større. Man står med et boldbat i hånden, og så bliver man sur, ikke? Og så kaster man lortet efter idioten. Kom så, se mand modus!